Men Mik, what's up gamers? Velkommen tilbage. I dag spiller vi Nico, Sebastian, Rasmus, Ida og jeg. Subscribe, så får du notifikationer, når jeg lægger video ud hver uge. Prøv lige mit værelse, og det stinker af parfume, for jeg havde et lille uheld. Næ. Jeg har den samme parfume i to forskellige flasker, og den ene der er der næsten ikke der tilbage i, og det er sådan en ret stor flaske. Prøv lige Rasmus, hvis du skal være part lige, der bliver du nødt til at være der. Jeg har lige fundet et lifehack, venner. Hvad er det? Hvis I åbner en loot chest, og så bare trykker exit game, før jeg trykker accepteret til det, jeg har fået, så får I loot chesten, når I kommer ind game igen. Det er bare det samme, du åbner op, når det er. Det ved jeg ikke, det finder jeg ud af nu. Svaret til spørgsmålet, Nicolas, det er nej, det er noget andet, der er i chesten. Nå, men det er fordi, jeg vil tage det der parfume over i en anden lille flaske så. Og så står jeg bare, pumper det ind i den der flaske. Og så begynder det til sidst at blive sådan lidt underligt, føles sådan lidt underligt, og jeg tror bare, det er fordi, jeg ikke rigtig når ned til væsken af parfumen. Og så på et tidspunkt, så går det op for mig, at det er fordi, det er lufttrykket. Men i det, jeg opdager det, at det er lufttrykket, der har den der flaske altså også fået nok. Så den lille flaske, jeg er ved at pumpe det her i, den flyver op fra den der. Og jeg får det i øjnene, og i munden, og i hele ansigtet, og på mit tøj, og det ud over bordet, og det ligger på gulvet. Så mit værelse, det stinker af parfume. Hvad kalder man så dig? En idiot. Ja. Yeah. Starcraft. Jeg gider ikke være Starcraft. Hvad vil man råbe? Nej. Og Starcraft er pusser, og jeg gider ikke noget af det. Fucking lorte map, man. Nej, det er faktisk okay for mig. Der er en Nasibo i bund. Og udtaler hans navn på russisk. Hvad? Hvis jeg udtaler hans navn på russisk? Nej, tak. Du udtaler hans navn på en af de bedste tips, man kan få. Altså, ja. Det kan du kun gøre, hvis du sådan hiler mig, og så står stille. Salt og peber. Ah, det er vending af mig, guy. Det er eddermame med nogle frødre tips. Ja, salt og peber. Har du smagt dem? Ja. Eddermame frød. Kun hvis man har dip. Vi skal have nogen bot. Vi skal stadig have nogen bot. Altså, jeg kan ikke skade lige så meget som Nasibo, så vi mister... Run. Hej, Emma. Hej. Hvor jeg fik lige den største skideballe af Rasmus nogensinde. Jo, stop mig ikke. Men Emma bare er god på det, ikke? Good game. Altså, du lagde godt mærke til, at han rykkede dig i en anden kanal, ikke? Nej. Nå. No. Hun troede bare, at vi holdt vores kæft lige pludselig. Anna Hena. Anna Hena. Hvad er det nu? Det er jo Sylvanses. Jeg kan ikke beskytte. Guys, jeg er nødt til at flytte jer ud. Åh, bag jer, boys. Nuke for helvede, Ida. Jeg fornemmer, at kommunikationen ikke er helt i top lige nu. 1964-836. Vi kører på Nasibo, en god gammeldags 1632. Ej, med. Kig rundt. 4 med. Nasibo, han er væk, bæk. Ja, det kommer til at være en dårlig YouTube-video. Mener du? Det gider man ikke have med, det er så lang tid at redigere ud. Ja, så lad os nu bare alle sammen tage og holde vores fucking kæft omkring YouTube-videoerne. Fordi vi skal ikke snakke om YouTube-videoerne i YouTube-videoerne. For hvis vi gør det i YouTube-videoerne, så bliver YouTube-videoen fucked. Bitch. Men? Hvad fanden var jeg skulle til at sige? Jo, jeg har fået godkendt mit lån. Ja, det sagde du faktisk, du havde. Nå, hvornår gjorde jeg det? Tidligere. Ja. Bare i går. Nej, ikke i går, for jeg fik det godkendt i dag. Wow, på 5 minutter? Næsten 6. Det kan det godt komme på 5 minutter? Hold da kæft, mand. Det var sæt hurtigt, Sebastian. Banken kan godt lide dig. Åbenbart. Nå, skal vi køre god damage på dit dunk, eller skal jeg køre fucking sniper? Fucking sniper. Jeg troede Ida ville komme ned og hjælpe mig, når hun ville have kan. Hvor Nicolas? Jeg tænkte, at du var for sent. Ja, og det, jeg ville gerne have hoppet. Sorry, jeg brugte ikke det derfra og dertil. I did not. Du hoppede derfra. I did not! Du bliver nødt til at lægge den her video op, fordi jeg er 100% overbevist om, at han lavede et hop der. De hopper til boss, de hopper til boss. Ja, bossen er fuldstændig ligegyldig, når vi sidder og diskuterer omkring Nicolas, han hoppede eller ej. Men det kan da godt være, at det jo ikke var dig, der valgte at hoppe. Men det er måske, at det er
Det er ikke noget. El Clasico. En spicy en, den der. Men det er slet ikke så god, som I gør den til. Jo, det var jeg, der var god, den der. Den her, den var god. Det er det bare så pisseirriterende. Du synes, det er altid god over mig, Ida, når du kommer med et eller andet. Ingen løgn, Ida, det er så altid over. Det er altid rettet mod mig. Det er altid, altid noget lort. Jeg tænker, der synes det samme. Hvad har jeg gjort? Ja! Prøv lige, please, stop ham, inden han gør. Åh oh, ja, yeah. kom, Emma, så er det bare os. Emma, der er sådan en nuke ting nede hos dig. Emma, der er sådan en nuke lige bag dig, vi er lige bag dig. Jeg havde ikke hørt, at de kom. Jamen, det var jo derfor, jeg sagde det til dig, det går. Du er bare altid så passiv og aggressiv. Nej, vi er aggressiv. Nu er de nede ved mig, og jeg er bange for dem. Jeg, bare, jeg har ret til at få den her. Oh, jeg skal ikke smitte den! Nå, nu smed jeg den. Jamen, det er bedre end at dø og så pip til dem. Det er sandt. Du er ren pølse. Jamen, du er simpelthen sådan en stor pølsemix nogle gange. Hvad fanden er det? Og det mener jeg simpelthen på den mest positive måde nogensinde. Løb, bitches! Nej! Emma sover. Oh, problem. Åh, jeg troede fandme lige, det var mig. Fuck dig, Emma. Åh, jeg dør. Hvad mener du med? Fuck mig? Okay, hvad har I gjort? Jeg ved da ligesom, jeg prøver på at hugge dig. Denied. Vi skal nok have nogen til at redde bøn. Jeg er på vej. Jeg vil da bare fortælle dig det. Det er med, hvor langt du nåede i Blæksprud i spil? Episode 2. That's weak. Jeg er ikke så glad for den. Så de må ikke afsløre noget for en serie, du ikke er særlig glad for? Ja, fordi jeg ser den. Jeg ser den bare uden lyd på. Hvad? Ser du den uden lyd på? Ja, og så undertekster, for jeg kan ikke holde ud den måde, de snakker på. Så det er musikken, der er fucking... Jeg skulle til at sige, at hende der... lille robotpige der, hun er eddermame med fed at høre på. Jeg har hende der, der siger green light, red light. Ja. Jamen hende har jeg slået til. Det er bare, når det er faktisk kun hovedpersonen, jeg ikke kan tåle at høre på. Jeg er sgu da intet bedre, end når det står... Nakadawatama! Monde! Så føler man det virkelig. Det er nærmest som om, de overacter. Det er fucking lækkert. Jeg hader, når folk overacter. Jeg kan slet ikke håndtere det. Der er to hernede, Nicolás. Skal vi bare tage dem begge to? Ja, yeah, sure. Bare give dem top, guys. Nej, vi gider. Hvad fanden, mand? De tog til at campe, og det er dig, der sidder og pisser rundt omkring at campe. Det er det, der fucker os. Og så vil du slet ikke gøre noget, når de er i gang med at tanke. Jeg kan kraftedme ånden, det bliver på nogle gange, ret. Det er der en sådan situation, Sebastian. Ja. Man er du en voksne. Ja. Hvor fanden er jeg ikke nok? Jeg går i børnehave hver dag. Nu har lige fået et lån. Det er noget af det mest voksne, man kan. Okay, you wanna have a go then? You can have a go! Let's go, fordi hun skal save, at hun dør hurtigt. Hun skulle bare dø, okay? Jeg har ikke noget mana. Overhovedet. Det gør ikke noget, jeg burde... Oh my god! Au, for satan, man. Jeg løb lige ind i en spil. Jeg har ikke mana til at leve ham, ja. Og han fik ikke engang lov. Men mig og Emma, vi gør ondt damage lige nu. Det er åndssvagt. Oh shit! Det skadede jo sygt! Ja! Du får 30 skade, man. Det er åndssvagt meget. Helvede, hvorfor er det, jeg altid skal hælde dem her? Det er fordi, du er kæmpe stor. Forkert vej. Åh, dør jeg på det her? Sebastian! Det er første gang, jeg har set, den hook, hvor den har reddet en. Holy shit. Det var ret sygt. Og sådan der med 20 liv. Det er ikke godt, at lige er ikke mere på vand. Jeg kan lige hoppe på mig, Emma. Åh, nej, come on. Hvis du havde noget ultet der. Bitch. You really think you're gonna run from the Gunther? Jeg er på vej op til den, Rasmus. Må lige kigge på minimappet, inden du bare begynder at blive sådan en eller anden pink ud. Ja, altså. Jeg skal jo have en eller anden, der skal dø i stedet for mig. Jeg tager tunnel ned, jeg er der lige... Du kan spawn på dig, der.
Nej, Sebastian. Og ja, og by the way, I har været rigtig gode til at follow up på Gorge der game. Det sætter jeg stor pris på. En anden vej. Vi kan gå op til campet heroppe. Jeg ved ikke, om vi tør havde campet. Vi er lidt for oppe. Yes, du er hjemme. Ja. Ja, ja, hvorfor ikke? Boss. De er nede. You're a bitch. Emma kan push bot, mens vi er på boss. Ja. Nej, størst, Nicolás. Godt spillet, godt spillet, Nicolás. Hvor kæft, du har godt spillet, Nicolás. Jeg er stolt af. Ja, de havde nok ikke opdaget det, så. Hvorfor fanden er det, du bliver stået? Det er det bare ikke. Altså, du ved, jeg havde også opdaget det, da de gik op til den sidste gang. Men der var det sådan, folk de gik kom først et kvarter efter, så. Et kvarter efter? Ja. Så de var simpelthen i gang med bossen 5 minutter inden, og så kommer vi nu. Ja. Eller tog de bossen det sekund, vi startede og var der for 5 minutter siden. Ja. Du kan ikke sige ja, jeg giver dig 2 valgmuligheder. Du kan jo ikke svare ja, vel? Ida, du stopper alligevel efter det her game, fordi du skal lave lektier. Der er en eller anden, der går op i skole arbejde. Oh, Emma, du fucked. Hvad siger du? Eller ikke. Åh. Fucked up, go! Emma, du kan tage den i midt. Du går op til skiven, Pajk. Skønne, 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 skønne. Din lille satans. Hun er god til at overleve. Fucking super, man. Kom, Emma, fælden! Ja, kom, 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 kom! Yes! What? Hey. Morales fra every team har lige skrevet well played og fuck dig. Kan jeg ikke. Han skriver this game is only PG-13. You're not allowed to hook people like that.